og massevis af mennesker. Skindudstillingerne i Kolding og Aalborg tiltrak til sammen omtrent 1.000 avlere og besøgende, hvilket er en publikumsrekord. I Kolding fik man besøg af omtrent 350 gæster. Vi har besøgsrekord i år, så vi er super tilfredse. I Kolding afholdes udstillingen for tredje år i træk på Designskolen. En central beliggenhed med flere fordele. Vi synes, det er vigtigt, at vi kommer ud og præsenterer det produkt, vi laver. Dels at folk kan komme inden fra byen og se de rå skind, som vi producerer, og så se, hvad der egentlig kan komme ud af det produkt, vi laver. Samtidig så kan de jo her på Designskolen se eleverne sidde og arbejde med pelsværket og se, hvordan man kan kreere. Det at kunne tilbyde folk i Kolding at komme ind og se, hvad det egentlig er, Copenhagen for laver, og hvad vi laver sammen med jer, det er jo en fornøjelse. For det første så betyder samarbejdet med Copenhagen Fur en indsigt i en meget stor global virksomhed, som arbejder med et meget, meget eksklusivt produkt, som der er interessant rent designmæssigt. De mange skind fik også ros med på vejen. Jeg synes, de er fantastisk flotte. Det er efter min mening den bedste udstilling, jeg har set rigtig, rigtig længe. Store skind, flotte skind, mange dækhår og meget silket. Så jeg synes, det er en rigtig flot udstilling, der er lavet her, og der bliver mange bunder, der kommer med til herren, fordi det er virkelig stærkt. I Aalborg oplevede man også stor interesse fra de besøgende. Her fik udstillingen besøg af 620 gæster i Musikkens Hus. Det her, det er jo Aalborgs operahus, hvis man kan sige sådan. Det ligger centralt, og det er jo et kanon succes. Jeg er kommet for at se, hvad der findes derude, også fordi at Hvem kan ikke godt lide pels? Og så vil jeg faktisk rigtig gerne se, om der findes noget, der ikke er så traditionelt som det, man ellers sådan umiddelbart ser med de her lange, store pelser. Så synes jeg faktisk, noget af det, hvor der var strik, involveret, var ret fint. Jeg synes, det er rigtig godt, fordi nu kommer man jo ud der, hvor skindene bliver produceret. Der, hvor avlerne er til daglig, og godt nok, så man rykket ind i hjertet af Aalborg. Men det tror jeg, det er en god kombination, fordi der er jo masser af mennesker herinde i Aalborg, der ikke ved, hvordan pels bliver produceret, og hvad det er for noget fremragende kvalitet, der man laver. Så det synes jeg er godt. Det er dejligt, der er fri og lige adgang. Det koster ikke noget at komme ind. Alle folk kan komme fra gaden, og så er der både bundmager, og der er skind, man kan se på kvaliteten der. Og så lige det her show, vi har set. Det er jo fantastisk, så der er noget for hver smag, synes jeg.